En kvinde født i flygtningelejr, der bliver smuk og ung, men gammel nok til at gifte med en mand, der viser en tilfældig Danmark-land og en pude på hendes hoved. Med tørklæde på hendes hoved, hun er bare muslim, og nu hun er en enlig tørklæde i betonblok med 5 sjakalbørn født på 5 år uden en kejsersnit, for dem de kunne ikke snitte den halal. Jo, nu hun er skilt på dansk, men på islamisk. Hun skal stadig adlyde far til børn, selvom far til børn har lavet gift på dansk og på muslimsk igen, og lavet far til flere børn og lavet gift på dansk og på muslimsk igen, for at bedrage socialt og på islamisk stadig bestemme. Mig, jeg siger til en perker, hvad er det du siger dig om din pude med skunklugt på din mund? Dig, du er muslim. Dig, du ved ikke om du vil have halal eller haram. Dig, du ved du vil have haram, men dig, du lader som om du vil have halal. Dig, du vil ikke have svinekød. Må Allah belønne dig for dine madvaner. Dig, du vil have fredagsbøn til den næste fredagsbøn. Dig, du vil have ramadan til den næste ramadan. Og imellem fredagsbønnerne og ramadanerne, dig, du vil have kniv i lommen.